over på den bro derovre. En fin regnbueørred på 1,5 kilo. Langpude. Mips. Kover. Altid 3. Rigtig tyksak. Men nu vil jeg fiske videre. Og nu er jeg fange en ude. Så er det på den her. Hej igen. Undskyld for ikke mere film i Pudentækken. Det var fordi, at jeg havde ikke mere hukommelse på mit kamera. Så jeg kunne ikke filme mere derude. Så jeg har lige stillet en masse lort, der var på det. Men her har vi den fine ørred. Den er rigtig flot. Det er en ordentlig tyksak. Prøv at se der. Jeg fangede den på en Meps kover. Størrelse 3, der sagde jeg også før i videoen, men jeg ved ikke rigtig, om jeg kunne høre det. Jeg snakkede meget lavt. Den vejer 1,5 kilo og er 48 cm lang. Så det er en rigtig fin fisk. Så ja, nu skal jeg så til at slagte den. Så det var så min fisketur i Børges på den sø. Jeg skal lige hilse sige, at det er en kanonsø. Han gør rigtig meget ud af det, så det kan jeg godt varmt anbefale. Så yes.